skal jo have nogle nye redskaber at køre, ikke? Og jeg kan se, at far har masser af penge. Ja, du sidder langt nede, men du er heller ikke så høj som mig, jo vel? Ja, okay, det er rigtigt. Mm-hmm.
Troels. Sådan, Troels. Det var godt. Hvor sat, det var det godt. Se her, hvor glat den er her. Så gider det bare, det er fedt.